Når der er noget, du er optaget af, kan det være rart at dele det med familie og venner. Spørg dem til råds, hør deres kommentarer. Og det er lige netop sådan, vi bruger Facebook. Der er 3 millioner danskere, der deler stort og småt på Facebook. 2 millioner gør det hver dag. De deler også erfaringer og anbefaler firmaer til hinanden. Det giver dit firma en oplagt chance. Med en firmaside kan du blive synlig for nye kunder på Facebook. Det vil vi gerne hjælpe dig med. Når du er annoncør hos Krak, opbygger vi din firmaside på Facebook for dig. Og det gør vi helt gratis. På din firmaside kan du vise, hvad du står for, både med billeder og tekst. Og i dine opdateringer kan du fortælle om nyheder eller give gode tips og tilbud. Det kan alle dine forbindelser på Facebook se. Du kan også dele din side med andre, og på den måde bygger du det gode netværk, du skal leve af. Kort sagt, dine kunder skaffer flere kunder. Ring på 88 38 38 00 og hør, hvordan vi kan hjælpe dig.